Hej Mads. Er du klar til at lave Mentos forsøg? Ja. Ja. Er det cola? Ja. Hvorfor er der låg på? Fordi ellers så sprøjter det ud over hele haven. Ja. Så vi har boret et lille hul i kapslen, ikke? Ja. Så vi boret et hul i Mentos. Ja. Og så, når vi slipper Ja. den der ståltråd, du har der, Ja. så falder Mentosen ned i. Ja. Og så sprøjter det rundt omkring. Så vil vi se, hvor langt det sprøjter. Jeg går lidt baglæns. Er du klar? Ja. Nu. Så var den færdig. Ja.